Programmet bliver præsenteret af First Price Naturligt Mineralvand. Og velkommen til Godmorgen Danmark. Klokken er lidt i 7 nu, og vi har et langt, strengt program foran os, hvor det blandt andet skal handle om sexslaver, hvor vi får 2 eksperter ind og fortælle lidt om det. Godmorgen og velkommen, Senes Nordentoft og Ebbe Christiansen. Tak. I er eksperter i sexslaver, er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Hvad er en sexslave egentlig? Jamen en sexslave, det er et menneske, som bliver bortført eller taget til fange og misbrugt. For det meste kvinder, unge kvinder, og som så enten bliver tvunget til prostitution og Ufrivilligt sex, ja. Ja, ufrivilligt sex. Og så solgt til mænd for simpelthen bagmænd kan tjene penge på det og sælge dem videre til andre folk, som så tjener penge på det. Det fungerer ligesom en ganske normal madvare i et supermarked, for eksempel. Ja, det er blandt dyr. Hvor kommer de sådan primært fra? Jamen altså, de kommer jo omkring hele verden. Lad os nævne Afrika, der er rigtig mange sexslaver, det er faktisk primært der de fleste sexslaver, de kommer fra. Altså Ghana, Benin, Togo, Kenya, Nigeria, altså alle de lande dernede i Afrika, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der bliver udsat for sexslaveri. Det, ja. Hvordan er forholdene egentlig for sådan en sexslave? Jamen, forholdene, de er ikke gode. De bor i et lille rum, har ikke rigtig noget. De sover på en madras. Ja, de får ikke rigtig så meget mad, og Nej. får selvfølgelig noget, men ikke så meget. Får de penge for det selv? Nej, Nej. de får ikke penge selv. Når de har haft sex med en anden mand, så betaler de, skal de angiveligt give dem videre til bagmanden. Ved I så nogenlunde, hvad priserne er? Nej. Det varierer meget, Hvor lang tid hvor lang tid og hvor henne man er og i verden. hvilken slags sex man Kommer det an på, hvor lang tid er det sådan, det mest er? Altså, hvor lang tid kan det sådan vare? Altså et sexslaveri, et liv, jamen altså det kan jo starte fra når man er 10-11 år til når man dør, eller til når man lige pludselig bliver sat fri, eller slipper fri fra den her anstalt. Altså det er også meget, meget afhængigt af, hvor meget man kan klare, og hvor lang tid man gider at blive ved med at være det. Man har ikke rigtig noget valg, men Nej. der er ikke så mange øjne. Ja. Okay, tusind tak fordi I kom. Vi vender tilbage efter en kort reklamepause, hvor vi zoomer lidt mere ind på menneskehandel og hvem der går ned ved. Programmet bliver præsenteret af First Price Naturligt Mineralvand. Godmorgen og velkommen til jer to. Nicoline Hansen og Mikkel Vestergaard. I er jo eksperter i menneskehandel og den slags. Ja, det er korrekt. Ja, jeg vil rigtig gerne spørge ind til, hvad er menneskehandel? Jamen, menneskehandel, det er køb og salg af mennesker mod deres vilje, eller forældrenes vilje, hvis der er tale om børn. Og så bliver de simpelthen brugt til sex mod deres vilje og tvunget ind i ægteskaber og tvangsarbejde og tiggeri, alt sammen kun for at tjene penge. Men børn kan ikke gøre noget ved det, kan de? Nej, de bliver, det man som regel gør med børnehandel, det er, man bruger deres organer, fordi de er unge, og så det mest ofte man gør, det er, at man sælger dem som børneryttere til kamelvedløb på den arabiske halvø. Ja. Men altså, det er jo ulovligt at handle med mennesker. Ikke? Ja. Okay. Ja. Så vil jeg gerne spørge, er der nogen, der gør noget ved menneskehandel? Jamen altså, det er jo mest regeringen og EU, der gør noget ved det, og EU har egentlig også lavet en dag, hvor folk kunne støtte op om menneskehandel, altså, så de kunne slippe af med menneskehandel og sådan noget. Der er folk, de har snakket med nogen, som har været brugt til det engang, og de har sagt, at det her, altså, de var slet ikke klar på det, fordi at de troede, at det var det var noget, de havde skrevet under på et eller andet arbejde eller sådan noget, og så var det egentlig til menneskehandel, de skulle bruges til. Men altså, er det mildest
talt umuligt at stoppe menneskehandel sådan helt? Jamen altså, det vil jo altid være lidt umuligt at kunne stoppe menneskehandel, fordi om så regeringen og EU og alle dem der, de tager så mange, de kan få altså, til at stoppe med at gøre det, så vil der jo altid være nogen i de forskellige lande, der altid vil kunne komme til at gøre det alligevel, selvom de ikke må, og det er jo ulovligt, så ja. Ja, så de gør simpelthen alt, for det kan blive stoppet? Ja, alt hvad de overhovedet kan, men det kan bare aldrig lade sig gøre helt. Ja. Tusind tak skal I have for at I kom. Selv tak.